Hej, det vil jeg gerne præsentere en jetboil for jer, som er ideel, når man er ude i naturen, og man gerne vil have en hurtig kop kaffe, eller man skal lave lidt tørkost mad. Så er det en rigtig god måde at få lavet lidt hurtig mad på med lidt hurtigt vand. Den koger en halv til en hel liter vand på cirka 2 minutter. Og jeg starter den i, og så kan vi vise, hvordan man samler den bagefter, mens den lige koger. Sådan der. Og så snakker jeg lige lidt højere, fordi det larmer en lille smule. Og viser, hvordan man kan samle den. Det hele er nemlig så smart lavet, så det ligger nede i det hele. Først en fod, så den står stabil. Der har man sin brænde, som man skruer på sin dåse. Dåsen man kan købe alle vegne i Europa med skruegevær. Sådan der. Der er man tyk kop eller krus. Sætter på her. Og låg på. Selvfølgelig vand i. Og så tænder man på gassen. Og så er der kogende vand i løbet af 2 minutter. Det er vigtigt, at man sørger for, at der er vand i, når man tænder for den, for ellers så brænder man den simpelthen af. Den bliver så varm, så det kræver, der er væske i, når man tænder for den. På den her model, der er det sådan, at de grønne her, de skifter farve til gul, så der er vand, der koger, så man ikke er i tvivl om det. Og der er allerede kogende vand, så det tager ikke lang tid, 2 minutter.